mand. Får lov at gå ind i feltet. Forbi Absalonsen, indlæg ind mod Pohl. Og OB med alle tiders mulighed til at bringe sig foran. Men ikke Pohl er på pletten, men ikke som målscorer. Bare som afslutter. Husk med endnu et skarpt indlæg, der går bagom. Pallesen misser den. Christian Gregor Jacobsen dybt mod Lider. En mod en med Almand. Lider! Alle tiders mulighed for den nye målmager i Sønderjyske. Nu skal han så lige bevise, at han er det. To gode muligheder. Ja, her fik han virkelig mulighed for at vise sig frem. Egentlig forventet, at man havde forsøgt at bytte Absalonsen og Gregor på et tidspunkt for at se, om det kunne ligge. Det her glemmer der lidt. Mart Lider bryder igennem. Lider ind forbier. Ja, men han er altså meget levende i sin løb. Kasper Kusk forklarer med frisparket. Vi skal 10 minutter tilbage i Haderslev. Kusk læster den i mål! OB'erne tager føringen i Haderslev. Kasper Kusk begynder sin rejse tilbage mod at være den store profil, han og Aalborg ønsker, han skal være for boldspilklubben i det nordjyske. Jeg er tæt på at sige drop af Milic. Jeg kan lige se den igen selvfølgelig, men han begynder altså at tænke i, at den går over muren, som jeg ser det. Og det skal han bare ikke. Han skal passe sin egen side. Det gør han overhovedet ikke. Prøv at se. Står inde i midten af målet på vej over til sin venstre side. Og Kusk stille og roligt. Men det er jo den tvivl, man får skabt, når man stiller en her af grønne skjorter. Ja, men han skal stole på sin mur først og fremmest. Tillægstiden er gået. Det skal være nu for Sønderjyske. Men det bliver det ikke. OB starter med en sejr. For et år siden gik der 8 kampe, før Morten Wihårs mandskab fandt en sejr. Her gør de det i første håb på Kasper Kusks frække frispark, som også sætter spørgsmålstegn ved den ellers at sikre målmand Militz.